lapperna. Ja, spritter. Ja, det der var nyhederne, og nu er klokken over det, og det er dags for, har du hørt det forud? Making your way in the world today takes everything you've got. Taking a break from all your worries sure could help a lot. Wouldn't you like to get away? Sometimes you wanna go. Oh. Forud. Forud. Hej, velkommen til har du hørt den? Forud. Det er også med Preben, og der er min kollega Laudrup. Velkommen. Preben, har du hørt den forud? Nej, det har jeg ikke. Du skal forhøre den forud. Okay. Ja, hur tycker du den förhud? Ja, nu har jag fått höra den förhud. Och vi må tacka för denna vecka och vi ses kanske en annan gång. Ja.